engang heller ikke haft. Jeg har en løsning, den er super, super god. Du siger, det er løgn, når du vil tro. Du har angst og skavanker, mange der vil banke dig ude af balancer, ikke flere chancer. Du er stor og fed og klar og lugter lidt af mellemkød. Lidt af mellemkød. Reguler dig selv og kom herover til mit fælles råd. Og få lidt. Okay, så du siger simpelthen, det ikke fungerer, det her trick. Hvor det fungerer for mig og alle mine venner. Så det må enten være fordi du har snot ned i næsen, fregner i fæset, du lider Du har angst og skavanker, mange der vil banke dig ude af balancer, ikke flere chancer. Du er stor og fed og klar og lugter lidt af mellemkød. Lidt af mellemkød. Men jeg håber, det hjalp dig. Og hvis du ikke har prøvet det nu, så skal du til at komme i gang, tykke. Fordi jeg lover dig, det virker det her. Ses.